Hej og velkommen til jer alle tre. Tak. Jeg vil lige stille jer lidt spørgsmål omkring den her uddannelse her. Så allerførst, Niklas, hvad er din skolebaggrund? Jamen, jeg har gået på Lindø Skole i nær Vejle, og så har jeg gået på Lystrup Have Efterskole over i nær Silkeborg, en ordentlig efterskole. Og så er jeg nu her på PAU, fordi jeg gerne vil lære noget om børns udvikling og hvordan de trives og sådan. Ditte? Jamen, jeg har gået på efterskole, og så har jeg gået på Vandel efterskole i 10. klasse. Og så, ja, så har jeg nu. Ja. Og Patricia? Ja, jeg har gået på Horsens Byskole, afdeling Kvistingsvej, og så har jeg gået i 10. klasse bagefter på Lønmark. Ja, tak for det. Og Niklas, hvordan er det så at gå her på PAU? Nu er man her jo første og anden som moduler, med hvor man har forskellige klassekammerater. Og den første her, indtil videre, den har været rigtig fantastisk. Man har fået nogle gode relationer til de forskellige klassekammerater, man nu har, bedre end andre. Så ja, det har været gode lærer også. Rigtig fantastisk, indtil videre i hvert fald. Ditte? Ja. Altså jeg synes lidt det samme. Jeg synes, at det har været, nu er vi jo på anden skoleforløb, og jeg synes kun, at det er blevet mere spændende, efter vi har været ude. Altså jeg kan rigtig godt lide det her med, at først så er vi i praktik, og så er vi på skole, og så er praktik, og så i skole. Fordi så når man ligesom at komme ud og ligesom danne sig et indtryk af, hvordan det er at være i en daginstitution, og så kommer man tilbage på skolebænken, og så får man en hel masse viden, og så skal man ud og prøve det af i børnehaven. Og det synes jeg bare helt vildt spændende, og nu synes jeg bare, det er dejligt at komme tilbage på skole. Patricia? Ja, jeg synes faktisk lidt det samme, det her med at komme i skole og så praktik. Men også det her med, at man bliver bekræftet i, hvad det er, man gerne vil, når man er ude på praktik også i skole. Ja, ja. Godt. Og Niklas, hvad vil du bagefter? Altså, jeg vil gerne læse videre til pædagog efter PAU her, fordi at jeg gerne vil have noget mere viden i forhold til at kan noget mere. Sådan, jeg synes ikke, det her 3 år, det er bare lige er nok. Det er egentlig bare det. Godt. Og dit? Ja, men jeg vil også gerne læse videre til pædagog, når jeg er færdig. Jeg vil gerne have noget at gøre med specialpædagogik. Så det er egentlig derfor, jeg vil også bare gerne have mere viden omkring det. Og, ja. Ja. Ja, jeg vil også læse videre til pædagog. Også for at blive specialpædagog. Og så arbejde på et opholdssted eller børnehjem senere i livet. Eller handicappet eller et eller andet. Ja. Jamen, så vil jeg bare lige sige tak til jer alle tre for et godt interview.